I dag skal vi finde et juletræ. Vi ses, når vi kommer derhen. Nu er vi her og skal finde et juletræ. Ludvig, vil du hjælpe? Ja. Og nu kigger vi efter træer. Jeg håber, vi går der virkelig plads herude. Mange træer. Okay. Så vi kan se, at der er mange træer herude. Hvis, måske det her træ. Det bliver altså det her træ, vi hugger. Ja. Tradition. Det er det. Traditionen er, at man hugger træet, man saver ikke. Nu har vi fældet det, og vi er på vej op til at proppe min maskine, så vi kan køre hjem af. Hej, nu er det tid til at tage dem i. Når man tager dem i, kommer nettet ud. Sådan at træet kommer med ud. Sådan der. Vores skygge kommer først ind. Fordi der er den der lille ting. Så hiver man den ud. Og så gør man sådan. Så bruger man det. Og det gør sådan der. Så har man gjort det. Så skal man binde for det næste, der kommer. Så nu har vi fået juletræet og på vej hjem. Vi ses derhjemme. Nu er vi hjemme, og vi glæder os til den 24. hvor vi skal pynte juletræet. Husk at abonnere det nu til Novas Julerød. Husk at være meget sammen med din familie i jul. Hej hej.